ikke noget. Du reciterer. Nej. Det er bare ikke specielt gode svar på ting. Ditte. Vi hælder ditte. Vi kommer stadig sammen, ikke? Okay. Er det ikke, det var en af de lignes, det var en der var retarderet, er det ikke, på hele billederne? Emil, du skal ikke kontrere mig. Ja, jeg koncentrerer mig om noget. Men hvad laver du? Så spiller StarCraft. Ej, jeg har lige sat dømmel på. Ja, jo. Du må gøre det silencer på. Må jeg gøre det silencer på? Det er jo normalt skuff. Det er jo bare en lyddæmper. Det gør jeg. Så tager jeg øvrigt på. Hallo Emil. Hallo Nico. Hej. Hej. Jeg kan stadig huske det game, der hedder en brand. Det var du sådan ret god. Hvad? What? Men jeg er ikke inde. Fordi jeg har altid ikke lige været en fedt computer. Hi everybody! Show no mercy. Du snakker et eller andet om en stor brand, så tænkte jeg på en... Jeg sagde brand! Ej, men tøj, det var bare et newbie game. Ja, så skyd mig. Skyd mig. Skyd mig. Den ikke du godt til ninja på, eller sådan noget, lidt forvirret. Vil du godt til fail, eller faktisk flyve? Hvad så, hvis vi spawner bagved os? Nej, bare kom ind. Bare stille dig tæt på skuddet, så spawner. Jeg har en gas, der ikke er sæt. En gas? En gas. Han er en gas. Danny, slap nu af med det der, ikke? Killings. Prøv lige stærkt tøb, Danny. Retard. Jeg døde, Danny. Nu er sponsorsiden fuck op. Så find, du har dræbt 8 mennesker. Gud, der ligger for bønder. Det er, vi har faktisk fundet fint nok spawn trapping. Eller min? Ja. Jeg har ikke sat mange bønner i min dagger. Har du ikke spillet mange bønner i din dagger? What? Altså, jeg har 5 kills. Den er død. Også bare fordi du lamer. Det gider jeg faktisk overhovedet ikke. Hvor der er fuldstændig crazy derovre. 15-4 til skudmærke, man sniper. Eller Emil. Ja. Du er ret tyk og klam. Det er egentlig. Lol, dit nye. Hvor fanden du anskriver på den? Hallo Emil. Hallo Nico. Gammel ryg. Det lyder. Daniel, må jeg gøre det silencer på? Daniel.